Hej alle sammen, Halløjsa alle sammen. og velkommen til mig og Daniels Let's Play Minecraft, som der vil være på den her vores kanal. Som hedder Scratch. Bare så Ja, I ved. Scratch. Og ja, og den skal være på os fra start til slut. Eller på os. What? Det er vores Det er vores, hvad kan man sige, Minecraft, Minecraft Let's Play. Det er så det er hovedkarakteren, hovedting. eller hvad? Karakter. Hvad kan man sige? Det ved jeg sgu ikke. Altså hovedspillet. Hovedspillet. Vi vil også komme til at på et tidspunkt, tror jeg kan få ret så overtalt til at købe et spil, der hedder 7 Days to Die hedder det. Okay. Det er meget fedt. Hvad fanden laver I, der er et skeleton lige der? Det gør mig bange. Rasser, giv mig kram. Rasser, vil du ikke give mig kram? Jo, hvor er du? Jeg er heromme ved træet. Her. Ja. Der er æble. Nej, fuck dig. Der er mudkøer. Møgkøer. Vi hører noget sjovt. Mig og min far og min fars kæreste, vi var taget til... vi var sgu til Olskov. Nej. Roskilde var det. Ja. Og for at se den der Roskilde Domkirke der, ikke? Ja. Og så kørte vi forbi to byer. Først så kørte vi forbi en by, som hedder Kvinderup. Det er en rigtig historie. Og så kørte vi forbi en by, der hed Manderup. Ja. Lol. Det var fordi, vi sad i bilen sådan og snakkede om, I se, der er en by, der hedder Kvinderup. Så kørte vi sikkert forbi Manderup på et eller andet tidspunkt, siger vi så. Og så kørte vi seriøst forbi en by, der hed Manderup. Seriøst? Og så mig og min far ville gerne ind til Kvinderup og se, hvad det var. Ja, selvfølgelig. Ja. Allerede, så hvor er du henne? Jeg er dernede, hvor vi starter med at hugge træer. Nå, lige nu, der bruger Rasser, på et tidspunkt, så vil Rasser også få Optifine, eller jo, Optifine hedder det nok, fordi jeg har det også, og så skal vi lige have gjort, så Rasser han også har det. Ja. Hvem mindre han ikke allerede har det ved jeg ikke så meget. Ja, men jeg kan lige prøve at se. Altså, på nogle måder, der har jeg det. Hvordan? Altså, der er nogle ting, som man godt kan se sådan... Det er lidt mærkeligt. Danny? Okay, alle sammen, hvad der er, nettet det gik lige, så ja, vi klipper lige den. Ja. Sådan, så fik vi styr på det med nettet. Det er fordi Rasser, han har lidt problemer med nettet lige i øjeblikket. Det er lidt trist, men ja. Det er fint nok. Rasser, jeg laver lidt crafting table, så jeg har fundet, vi bygger os her. Så den der. Danny, ja? Hvad havde vi snakket om, at vi gerne ville sådan gå efter bo i? Vi kunne godt tænke os at lave sådan lidt bjergagtigt, men lige nu der laver vi bare sådan en midlertidig her, hvor vi kan bo indtil vi får det der, indtil vi laver det rigtige hus. Ja. Så vi bare lige kan få lidt ressourcer og lige. Yes. Jeg er begyndt at blive lidt hæs, synes jeg. Ser det ikke hyggeligt ud, det her hus her? Jo. Jeg laver også en ovn og sådan noget. Så bare hey, Rasser, gå ud og finde noget uld. Ja. 6 stykker, så laver vi 2 senge, så vi lave gay party. Ej, vi gider ikke gay party. Jeg gider det er kun, det er kun forgæves. Det er derfor, det hedder Hvorfor hedder det ikke homo party? Fordi at, det er den danske version til homo party, okay? Ja. Because we are. Godt svært for dem at... Jo. Bok. Det lyder sjovt. Men jeg laver lige en... der er heste! Ja, man. Der er mange! Okay, og vi kan dræbe nogle af dem, så kan vi lave læder. Kan vi lave fødder? Nej, læderarmer. Vi kan ikke lave fødder, det er en anden. Der er en lol, der var bare sådan en hul i jorden, der førte ned til en grotte. Fuck, nice.
Men I kunne lige se, at jeg spiste det der æble, fordi jeg har brug for mad, Danny. Har du noget mad? Jeg har 4 stykker mukrus med. Okay. Jeg er bare lige nede i en mine lige nu, for mine lidt. Jeg har 8 stykker af den indtil videre. Der er mere. Jeg hader de der uhyggelige lyde, der er kommet af det til Minecraft. Det er nok langt, det er lang tid siden, men de er stadig uhyggelige. Ja. Nej, jeg begynder at miste liv. Fuck, bare gå ind i det der hus, vi har der. Jeg har kun 4 stykker, der uld. Jeg kunne ikke rigtig finde andre. Der burde være nogen i det der sumpe. Jeg synes, jeg så nogen. Inden vi begyndte at optage, der var sådan en lille får, der løb fra os. Ja. Jeg stod og kiggede meget på dig. Den synes var meget... jeg hader, når man bliver TP'et tilbage på den der dør, hvor det er bare provokerende. Ja. Men jeg kan høre dig, Miss Liv. Jeg har lige fundet noget kul, så det er meget, så kan vi få lidt lys til vores dejlige hus. Ja. Lad os bare håbe, dit net ikke ryger igen. Har du... Altså, det er jo lige meget, hvis det gør, så vi stopper. Ja. Men Rasse, har du lavet den der oppe i hjørnet der, hvor man kan se mit navn på Skype, ikke? Er den der, eller er den væk? Nej, den er væk. Okay, godt nok. Det er bare helt fantastisk. Jeg har 14 stykker af. Nej, der er allerede begyndt at komme zombier. Ja, jeg er på vej op. Fuck, jeg skal ikke. Ja, jeg bliver skudt efter. Jeg bliver skudt efter. Fuck. Jeg har 2 besøger 2 skeletons, der gerne vil lege. Sig hej til mig. Oh shit, og jeg har 2 zombier. Ikke ind i huset. Danny? Ja. Okay, godt. Jeg er i gang med at dræbe nogle skeleton. Jeg har overlevet det kraftedeme, mand. Hold kæft, jeg kommer op i huset. Jeg kommer nu. Jeg er ikke inde i huset, bror. Vi har ikke nogen dør. Det skal jeg nok lave, for helvede. Jeg løber bare. Jeg har mistet alt mit hunger. Jeg kører for. Yeah. Jeg har mistet alt mit hunger. Jeg kan ikke engang løbe mere, men nej, hvor er det trist. Kom nu dør, jeg vil have dig. For helvede, det går ikke godt der. Shit. Jeg har 3 stykker mere uld her. Og jeg har 2 liv tilbage, et halvt liv tilbage, og jeg døde. TP mig. Koster i TP. Du kan bare TP. Hvor er du spawnet henne? Et eller andet sted. Er det der eksploderede sted? Nej. Okay. Jeg vil have jeg laver lige nogle sticks, tror jeg. Hvor var det, jeg var henne? Jeg var lige her. Der er skeleton lige der. Jeg laver lige... Jeg make some torches to you. Dø nu. Hvad er det, jeg har sat til at koge? Når mad. Okay, det er fint. Okay. Hvad er min ting? Løb. Danny? Ja. Godt. Hvad var der? Nej, men det er bare lige nettet, du ved. Nå, nettet det kan jeg lige så godt vende jer til. Det spørger jeg nogle gange Danny om, fordi at hvis der lige pludselig bliver helt stille og sådan noget. Ja, fordi... Jeg er normalt ikke sådan en dreng, der bare til at stille. Jeg råber meget. Ja. Jeg er sådan en person. Ja. Sådan er det. Løb med det. Jeg får noget mere kul. Jeg kan aldrig få for meget kul. Jeg er inde i huset. Sengen, den skal stå i det der lille stykke, jeg græd ind der. Så laver vi sådan nogle små. Altså, jeg gider ikke gay party. Nej. Du ved ikke, hvad jeg mener. Herinde, Ras. Sæt den her. 2 sekunder. Ja, så gå væk. Ja, men jeg skal jo lige... nej. Ham skal jeg nok tage mig af. Dårligt. Jeg har alt under kontrol. Jeg laver bare lidt svær. Lad være med at banke på døren. Har nakket ham. Jeg vil du have et svær? Hurtigt sov. Nej, bare hurtigt sov. Ja. Jeg har kastet. Godt sov, så. Hvorfor? Jeg har taget et svær til dig. Okay, det vi skal gøre nu, hvad er det vi skal... Har du tjekket tid? Du er bare overbordet med pile, synes jeg. Jeg vil gå ud og dræbe nogle heste. Okay. Men... Jeg vil lige tage noget mad først. Vil du have noget mad? Ja, tak. Jeg har ikke så meget mad. Jeg tror, vi skal skaffe os nogle ressourcer nu. Hey. Ja, men vi skal også snart til at stoppe.
Allerede. Der er sgu da ikke gået 20 minutter. Okay. Det er det. Jeg har fundet en grotte til. Altså, hvis du også tæller den, det andet. Creeper! Jeg vil gerne være min ven. Jeg vil gerne være i party. Nå, lille spider, hvad så er det? Er du til mænd? Er du til mænd? Aha. Er du til... Du sagde, jeg vil gerne sove i gay party. Nej. Er der mange? Der er mange heste. For helvede, jeg har aldrig set så mange grise før. Okay, hvide heste, de er bare grimme. Dø. Okay. Nej, hvide heste, det skulle da de 16. Nej, sgu da. Skulle da. Spider! Take the fight. Du. Kill confirmed. Boom, bang, boom, shakalaka. Og har sgu svært. Den der hest, den havde en fed røv. Ej, den er sød. Havde den Der er ikke... Nej, den havde en tyk numse, hvis man skal sige det på den måde. Nå. Død hest. Jeg er rimelig meget leder nu. Men altså, vi gør sgu bare det for sjov. Altså, vi håber selvfølgelig gerne, I vil se dem, men altså, vi synes bare, at det er rigtig sjovt. Vi synes, det er sjovt at lave videoer, fordi det er det jo. Ja, det er hyggeligt at dele sine ting med andre. Hvorfor kunne jeg ikke slå den ko? Nå, den er død nu. Jeg tror, jeg har fundet et sted, hvor vores bjergting kan gå i opfyldelse. Hvor? Der er sådan en helt lige væg herovre. Nå, at der, den kan jeg godt se herfra. Nice. Ja. Jeg har 12 stykker læder. Og en masse ko-momse. Hvad går du og laver, altså? Danny, prøv at lave ryg på din mikrofon. Søndag. Ja. Det er godt. Hvorfor? Fordi at, det er det meget. Jeg vil lave en stald på et eller andet tidspunkt. Jeg elsker at lave gårdsting. Ja. Jeg fandt et får til. Det har vi ikke brug for. Jeg dræber bare lidt af køer. Jeg myrder køer. Myrder du dem? Nice. Jeg har 21 kobøffer. Jeg har også brugt helt mit sværd. Jeg ved ikke helt, hvad jeg laver, altså. Jeg går bare sådan rundt, altså. Jeg går rundt og udforsker sådan lidt. Det tror jeg nok er det bedste. Nej, altså jeg vil sådan gerne have noget iron og sådan noget. Hvorfor? Jamen jeg har 14 iron på mig. Jeg har været nede i den der minerest, det der hul jeg snakker om. Nå, der var sgu da også noget inde i væggen. Nej. Der er... Når du har gravet lidt ned her, der torcher den lige op for os. Hej det. Nå. Ja, der er heroppe ved vores hus. Den er pæn. Pas nu på det der lava der, jeg har sat noget. Fuck. Nej, men det var Der er, bare der er en creeper. Ja, jeg ved godt. Du er lige under, så hvis du springer, så tror jeg, du rammer vores hus. Seriøst? Jeg ved det ikke, du er meget... Jeg kan se dit navnskilt, så... Så vil jeg lige lave lidt bøf. Okay. Jeg har lige 8 ting her, så laver vi lige en til. Jeg kan aldrig få for mange ordentligt. Men jeg tænker på, skal vi ikke lave tingene sammen, altså? Nå, jo, men lige nu der finder vi jo bare ressourcer og sådan noget. Lige nu der var jeg ude at finde mad, og du var nede og finde noget. Sådan. Jeg har noget iron, nej, det i den anden, der har jeg sat noget iron over. Jeg havde bare et stykke. Men jeg tænker faktisk mere på, om vi skal, om vi skal lave vores hus, eller allerede begynde på vores hus i næste episode. Nej, jeg synes lige, vi skal få nogle gode ressourcer først, og få samlet ind til det, og gøre sådan lidt klar. Og så jeg har en gave til dig. Hvor er du? Kom ind i huset, så får du din gave. Yes. I'm coming. Er det læder? Ja. Nice. Giv mig den lige igen, hurtigt. Du får den. Tak. Sådan, 2 sekunder. Skal du lige gøre noget. Hvad sker der? 2 sekunder, jeg skal lige gøre noget med det.
Hvorfor går man langsomt i Minecraft egentlig alligevel, når man tænker over, når man ikke sprinter? Har du et ironsværd? Nej. Fordi jeg tænkte, at vi allerede skulle lave det nu, fordi at... Jeg laver 2 ironsværd og 2 iron pickaxes. Okay. Ej, lille spider, hvor er du sød. Er der ikke... jeg ved, hvad vi skal bruge. Vi skal bruge sådan nogle ting, så vi kan få indsamlet nogle dyr. Men jeg regner med, at vi kommer til at bo i det her hus i et lille stykke tid, har jeg regnet med, fordi indtil vi får masser af ressourcer og sådan noget. Ja, sådan noget. Altså, vi kan altid lave det større, hvis det er det. Altså sådan 3 episoder til, eller sådan noget, bor vi i det her hus her. Ja. Jeg har... Du får lige iron pickaxe og sådan noget. Okay, du kaster bare. Så skal jeg prøve at se, om jeg kan få styr på min inventory igen. Ja. Den kan sgu bare være der. Nej, så ser du ikke der. Fuck. Her, den skal du have. Der. Tag den der. Hvad gjorde du med den? Det var fordi, jeg skulle prøve at lave... Er der forskel på mig? Danny? Danny, nå. Ja, vi klipper lige. I ved. Nå, ja, med. Back again. For Rassers bøssenet. Ja, vi har... Rassers hormonet. Vi har 5 minutter tilbage. Yeah. Det kan vi bruge på at sove. Jeg tager lige 5 stykker mams. 7 stykker mams. Nej, der er monster i der. Oh my god. Jeg tror lige, jeg spiser først, fordi jeg har kun 2 liv. Så. Jeg kan godt lide vores hus her, det er hyggeligt. Jeg tror, vi skal lave noget mere beskyttelse. Wow. Hej, Tykke. Hey, kom ind, bro, bitch. Hey, Rasser, jeg har noget mad til dig. Så vil jeg gerne. Nej, nu kommer jeg til at smide mit sværd. Danny? Ja? Okay, kom, skal vi lige sove? Jeg spiser lige det der mad først. Nope. Hvorfor ikke? Fordi vi skal sove, ja. Nå. Jeg har lige hentet noget æblejuice, imens den lidt røg. Okay. Er du... Jeg har en masse hakker og sådan noget nu. Og klar til rock and roll. Okay. Hvad er det, du sidder og spiser? Hallo? Er der ikke... der er en slime, den skal jeg bruge. Tak, slime. Hej, slime. Hej, slime. Der er en endermand. Nå, den forsvandt. Okay. Om jeg ellers skal. Men, Danny? Ja. Hvad hedder Ja, vi skal lige mødes over i huset, når episoden, hvis den slutter nu, hvis det er det, du vil sige. Nej, altså, vi har stadig 5 minutter tilbage. Jeg ved ikke helt, hvad vi kan bruge på det. Det ved jeg ikke. Altså, vi kan bare slutte nu. Ja, og så kommer jeg lige tilbage i huset. Jo, og slimeballs, det er sådan nogle... De er helt glatte i den her tetchepack. Mig og Rasser, vi bruger den samme tetchepack. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Det kan Rasser heller ikke, tror jeg. Men så kan vi også gøre os klar til næste episode. Shit, det var sjovt at filme for jer alligevel. Fordi vi har ikke... Mig og Rasser, vi har ikke... Altså, på et tidspunkt, der havde vi en kanal, der vi var mindre. Ja. Og den var okay, men vi havde ikke så mange views eller noget. Men det er heller ikke noget med views. Altså, vi laver ikke det her for mange views og for at tjene penge og sådan noget, fordi det er ikke... Altså. Vi laver det for at have det sjovt og spille, men ja, bare hygge sammen med jer, dem der får lyst til at se med. Ja, dele sin spilletid sammen med jer, eller spilletid altså. 2 sekunder. Dele alt sammen, eller dele sammen med jer. Dele ting sammen med jer. Ja. Det er bare sjovt, altså. Men skal vi slutte nu, og så kan vi gøre sådan lidt klar til næste episode også. Og fordi Rasser han lige har fået en ny harddisk, for endelig har han fået det. Ja.
Så ja, så kan vi bare filme på 2 terabyte RAM, indtil vi ikke har flere. Ja. Men Danny. Ja. Tak for ligesom alle sammen. Hvis I Ja. godt kunne lide videoen. Vent lige, den sidste ting, vi lige skal gøre, det er at gøre taget en Nå. tak højere. Har du lavet en skov? Jeg vil også have en skov! Ej! Jeg har ikke lavet en til dig. Fordi Fuck! Ej! Rasmus, why are you so mean to me? hvad? Why are you so mean to me? Hold kæft med det der. Fuck are you? Fuck you. Fuck are you? Fuck are you? Nå, tak fordi I så med alle sammen. Vi håber, at I nød det med vores... Se, jeg har lavet lead, tror jeg det hedder. Nogle snor, så vi kan fange dyr, så jeg kan lave en stald. Men, Nå, ja. Jeg håber, at I nød vores mærkelige Let's Play episode 1. Med Rasmus og det. Vi nød det i hvert fald rigtig meget. Vi synes, det var rigtig Okay, sjovt. hvis I nu skulle blive forvirret, så er det Rasmus, det er ham, der filmer. Ja. Det er ham der med den der grimme stemme. Og, Ja. og Danny, Ja. det er... Det- Ja, det er ham der. Ja, Det er ham der. Brødre Ras. Det kunne man ikke have sagt. Det kunne jeg ikke selv have sagt bedre. Nå, Tak for lige så med. tak fordi I så med. Hej hej! Farvel. Ja, vi ses. Og nej, Danny. Det sidste vi skal sige, det er boom bang. Okay, er du klar? Er du klar? Er du klar? Er du klar? Boom, bam, boom. Shop. Nej, vi skal sige på samme tid. Okay, er du klar? Ja. 3, 2, 1. Boom bam boom. Shakalaka. Yeah, vi ses alle sammen. Hej. Peace.